Hej Peter. Hej Kim. Tak for, at du mødes med os her i dag. Du er jo projektchef for DS Flexhal, og du har jo bygget det her fine produktionsanlæg for Secur herude i Randers. Ja, det er vel længe siden, vi mødtes herude i en skurvogn og lavede en aftale på tagdækning og på solceller. Ja. Og vi er glade og stolte af at have leveret bygningen. Vi kan se, hvordan det ser ud. Peter, vi er glade for at have lavet taget og solcellerne, og jeg glæder mig til at komme op og se, om det stadigvæk er, som det skal være. Jamen, lad os gå på taget. Okay. Det er ingen hemmelighed. Vi arbejder jo en del med både med at lave tage og solceller. Hvorfor synes du, at det var en god idé at bygge videre på taget med vores solcellesystem? Jamen, først af alt, så synes jeg, at det giver god mening, at vi placerer de her solceller på et tag, og så den løsning, I kan præsenteres for, som I laver, den er uden ballast. Og det vil sige, at vi har ingen ekstra laster på taget, og vi undgår en hel masse gennembrydninger af tagfladen, fordi jeres koncept er limet direkte på pappen. Ja, det er jo det, vi har taget patent på, og vi har brugt kræfter og ressourcer på, så vi er selvfølgelig glade for, at I tager godt imod det. Ja, men det er jo et fint koncept, fordi det er jo bare limen på, og der er jo ikke noget, der dasker der. Nej. Det er en fin løsning. Og det folk ikke ved, det er jo sådan et varmt tag. Det følger taget. Ja, det følger taget. Ja. Og når det blæser i en orkan, så står det og banker, og det ved folk ikke. Nej. Vi kommer og laver dit tag, og så laver vi også dine solceller. Og det er jo egentlig det, vi så som et godt koncept, men hvordan oplever du det? Jamen, jeg synes jo, det er positivt, at vi ikke har så mange forskellige kontaktpersoner på de forskellige entrepriser. Det er samme kontakt og samme telefonnummer, vi skal ringe på, når vi skal have tagdækning og når vi skal have solceller. Og det, jeg også godt kan lide som entreprenør, det er, at vi kan have beregningerne og ydelserne på anlæggene og præsentere for slutbrugeren, så de faktisk kan se, hvad det er, de køber. Hvordan har du oplevet processen med os? Jamen, processen med Phoenix Tag og Phoenix Tag Energi er, at det fungerer super professionelt. Og jeg vil sige, Phoenix Energi agerer meget professionelt i forhold til dokumentation og beregninger. Og prisen er god, kvaliteten er god, og det styringsmæssige, udførelsesmæssigt, det kan vi ikke sætte fingre på. Jeg kan også nævne, at vi nu har kørt det her i nogle år efterhånden, og vi har ikke haft en eneste reklamationssag. Ja, det er jo glad for at høre, Peter, og det jeg lægger vægt på til mine kunder, det er, at når vi aftaler en pris, så er det prisen. Det er korrekt. Vi har heller ikke set en ekstra regning på det endnu, så derfor gør det også nemmere for os som entreprenører at handle med samme firma. Det håber jeg kan gøre mig fortjent til fremover. Det tror jeg. Jeg gør mit bedste. Så sådan i dag. Ja. Good day for the solar cells. Solrække. Sunny boys.